Cykelholdet Team Easy On er opløst. I stedet har den tidligere sportsdirektør Henning Primdahl startet et busselskab. I sidste uge forlod hans to chauffører, Bobby Olsen og Pimte Kaisergracht, dog selskabet til fordel for et konkurrerende busselskab. Det førte til det hidtil største opgør mellem de tre, hvor de hver især svor aldrig mere at have noget med hinanden at gøre. Nå ja da, og gaveren. Så jeg nemlig ikke glemt gaveren. Nå, til fem. Og til Bobby. Jamen altså, der har været kold luft mellem os i en uge nu. Ikke? Efter det, der skete over hos Kronen Jyllands Taxabus. I sidste uge. Ham den blå, du kan sige, at han er syg i hovedet. Han er syg i hovedet. Lige når Bobby, han har mange fingre. Han tager kassen. Og det, jeg sagde, nemlig ked af, det kan du sige, nemlig tro. Det gør ondt. Så altså, nu har jeg inviteret dem begge to over til en kop kaffe. Her klokken 14, ikke? Og så håber jeg sagde ned, at vi kan få slået en streg over det. Grunden til, at det også er vigtigt for mig at få slået en streg over det, der skete nu, er, at jeg har noget vigtigt, jeg skal fortælle gutterne. Ja. Jamen, det er fint, og det er klokken 17 fra Billund. Ja. Jamen, det er fint, og tak for det. Fordi det er sådan, at det i ugen, der er gået her, der er der sket noget dramatisk i mit liv. Ikke? Noget, som kommer til at vende op og ned på både Bobby og Pims, og så sandelig også på min tilværelse. Ikke? Og det er jeg nødt til at fortælle dem i dag. Så har vi Bobby og Pim. Goddag, Bobby. Goddag, Henning. Goddag, Pim. Hallo, Henning. Værsgo at komme indenfor. Dank u wel. Tak. Tak skal du have, Henning. Nu skal jeg lukke døren, Pim. Nej, det skal vi nok gøre. Vi blev simpelthen så glade, da det var Henning, han lige ringede og sagde, at vi skulle gå og have noget kaffe. Og så, at han har en vigtig meddelelse til os. Fordi vi var bange for, at vi lige skulle være uvenner for altid, efter at Pim og mig, vi har gået så meget over stregen. Nej. Jeg er ked af det. Jeg vil gerne slå en streg over det. Nej, det er jo også ikke over stregen. Det vil jeg gerne sige undskyld for. Nej. Det må jeg undskylde. Henning, det er jo også, der skal sige mest undskyld. Nej, det er mig, der skal sige undskyld. Nej, det er også, der gik mest over stregen. Because we went over the line. No. Yeah. Det er også, der er de dumme nu. Ja, men så siger vi det. Og det gik ikke mere end to sekunder, så var vi perlevenner ligesom i gamle dage. Men jeg var bare så spændt på, fordi han har sagt, at han skulle se en vigtig meddelelse til os, så det kunne ikke tænke på andet. Grunden til, at jeg kalder jer over i dag, gutter, det er fordi, jeg har noget vigtigt, jeg skal sige til jer. Okay. Fordi det er sådan, at der er sket noget i mit liv, som kommer til at vende op og ned på tingene for os tre. Vi kommer nok ikke til at se så meget til hinanden for fremtiden. Why? Fordi jeg skal flytte. Where are you gonna move? Jeg skal flytte til Thailand. På Thailand? Lige nok, det er Pim. Klokken 17 i eftermiddag. Der tager jeg flyveren ned på Billund. Og klokken 8 i morgen tid, der lander jeg i Thailand. You gonna move to Thailand? Congratulations! Tak skal du have, Pim. Fordi gutter, der er noget, I ikke ved. Og det er, at de sidste to måneder, der har jeg været tilknyttet noget, der hedder Thai Contact. Som er et sted, hvor du kan finde en kone. It's a Thai Contact on the internet? Lige nøjagtigt. I know that. That's the place on the internet where you pay
12,000 euro and you got a slutty whore from Bangkok. Lige nøjagtigt, Pim. Who you can exploit however you like. Lige nøjagtigt, Pim. Yay. Og der har jeg mødt en anden. She looks nice. Hun er sad og nemme sød. Yay. Skal du gifte sig med en anden? Lige nøjagtigt. Hun er fuldstændig som min mutter. Yay. Ikke? Big and sweaty, ja? Yeah. Lige nøjagtigt. Fordi i det sidste stykke tid, der har jeg gået og tænkt, at skulle jeg nå at finde en, der kunne være lige så god for mig som min mutter, inden hun krasser af, så skulle det altså være nu. Because you want a wife when your mother krasser af. Lige nøjagtigt. A wifey. Lige nøjagtigt. Personally, I think it's good for Henning, because I know a lot of elderly guys from the West who went to Thailand and found happiness with a worn-out prostitute. Henning, han betyder alt for mig. Så han sagde, at han skulle det at flytte til Thailand og gifte sig alt muligt. Da havde jeg bare mest lyst til at bare gå og grave mig ned ude i haven. Men gutter, inden jeg rejser, så har jeg lige et par huskeskaver til jer. Okay. Der var en til dig, Pim. Okay, og der var en til dig, Bobby. What can this be? Hvad kan dem være for noget? Det er et billede af dig, Henning. Det er sådan, I altid kan huske det fine venskab, vi havde sammen, gutter. Because it's a picture of you. Ja, lige nøjagtigt, Pim. Der til min kammerat, Bobby. Ja. Og gutter, der følger lige et par ord med på vejen. Bobby, hvor lang tid er det, vi to ved at kende hinanden? Snart 9 år. Lige nøjagtigt. Snart 9 år. Og jeg kan sige, fuldstændig uden at blinke, at du er gået fra at være en rigtig fin bekendt til at blive en rigtig kammerat. Jeg er blevet en ægte kammerat. Det er lige hvad du er. Du er blevet en ægte kammerat. En af de allerfineste. Og så vil jeg sige, kan du nu passe rigtig godt på dig selv? Det er ikke sikkert, vi ses igen. Du må have det rigtig godt, Henning. Og på gensyn. Tak skal du have, Bobby. Og Pim. Jeg ved ikke, om du har lagt mærke til, hvad der står på dit billede. Yeah. It says to my son. Lige nøjagtigt. What you write to my son on this picture? Der står til min søn, Pim. Yeah. Og Pim, det gør der, fordi at jeg er kommet til at gå og tænke. Og som du sikkert ved, så kender jeg din mutter tilbage fra gamle dage. Yeah, because you were the customer at her clinic. Because she's a hooker. Når det nu skal være, så er det rigtigt, Pim. Men Pim, det er jeg gående at komme til at regne på. Ja. Yeah. Det er, at efter en gang, jeg har været nede ved din mutter, der ringede hun til mig og sagde, at hun blev med roen. Og Pim? Ja. Yeah. Det, jeg kom frem til, det er, at du er min søn. Lige nøjagtigt. You my pop. Lige nøjagtigt, Pim. You my pop. How can you say you my pop? What can you say? I heard so much about you. Pim Brimdahl. It's not my name, Pim the Brimdahl, huh? Lige nøjagtigt, Pim. Papa. Nu skal du være stærk, Pim. Ikke? Det er papa. Pim Brimdahl. You don't have to leave now, because you've been leaving all the life. Nu skal du være stærk, Pim. Oh, papa, kajsikræk. It was so strange, because I heard so many things about my father, and then he's supposed to sit right across the table suddenly. But then it hit me that Henning de Brimdahl is only 4 years older than me. So how can he be my father? Hvor gammel er du? Oh, I'm 29. Jeg er 33. There you go. Det kan jeg sige nemlig ikke lige regne ud i hovedet, Pim. Nå. No. Vel? Ja. Men en ting jeg ved, det er i hvert fald, at du føles som en søn for mig. Ja. Yeah.
You feel my, you feel like my papa too. Lige nok, det pimp. Og det er det, det handler om. Det er det, det handler om. Så du der bare tilbage. Og Pim, fordi du er min søn. Ja. Yeah. Så har jeg besluttet, at du får huset. Okay. Og fordi du er en rigtig kammerat, Bobby, så skal du have karborden. Jeg overtager karborden. Det er nok det. Du skal overtage karborden. Og Pim, han overtager huset. Henning, han sagde, at jeg skulle have overtaget hans karbord. Jeg blev så stolt, at jeg tror, at jeg lige vil have gået mit gode skridt. Vi ses i Thailand. Eller til jul. Henning. What are you doing? Jeg er ikke sikker på, at jeg tager afsted alligevel, gutter. Der er kommet brev fra Tour de France. Hvad er det? De har svaret på min klage.